Hvor kom herind på sig? Nej. Se. Det er sødt. Jeg har ordnet alt det der bagefter, kan jeg se. Nej. Hvad er det for en hund? Har du fået en hund? Nej, kan den gå? Kan den sige noget? Nå, hvor er den søde godstager. Hvad? Er det din fine nye hund? Nej, kan den sige noget?